velkommen til. Nu har jeg jo læst hele min hjemmeside, hvad for nogle kompetencer jeg har, hvilke personlige forhold jeg har, og hvordan jeg arbejder i et team. Men mine egne tanker om alle de forskellige ting er anderledes. Jeg ser mig selv som en stærk teamplayer. Jeg er god til at arbejde sammen med andre mennesker og andre kulturer. Jeg har nogle svagheder. Jeg er ikke særlig god til engelsk. Det sætter nogle normale barrierer for, hvordan man kommunikerer med andre. Jeg bliver nødt til at blive bedre til ting, som er svære for mig, er ting, som jeg gerne vil blive bedre til. Jeg er typen, der sætter hårde mål for mig selv. Jeg er typen, som vil nå alle ting på meget, meget kort tid. Og det er svært. Det er svært at nå alt. Jeg har for eksempel 5 studiejobs. Jeg har 2 virksomheder, som jeg ejer. Og så har jeg så et fuldtidsstudie, hvor jeg bruger omkring 40-45 timer om ugen. Så hvis jeg ikke organiserer den hverdag rigtigt, eller hvis I som lærer laver ændringer i jeres schema, så har det ændringer på en hel uge eller 2 uger for mit vedkommende, fordi min tidsplan er så presset. Og det er reelt set, det er meget svært at acceptere. Men det er ting, man skal lære at acceptere. Nu kommer jeg selv fra en branche af, hvor reelt set, så var det kæft, trit og retning. Hvis du ikke gjorde, hvad der blev sagt, så var du ned og skrælle løg. At man skal have andres meninger til at fungere, er sværere. Det er rigtig svært at sammensætte det rigtige team. Så det rigtige team for mig vil være at have en, der er en god afslutter. En, der er god til at analysere. Og en, som er rigtig god til at skabe idéer og udvikle koncepter. Jeg er rigtig god til at eksekvere dem i starten, men jeg kommer hurtigt til at kede mig. Men hvis man sammensætter et rigtigt team, så vil vi kunne skabe en synergieffekt. Det mest optimale team for mig vil være, at jeg var koordinatoren. Det er en af de ting, jeg er rigtig god til. Åbenbart også manipulerende, hvis man tager de negative sider af den. Jeg er en god kontaktskaber. Det gør så også, at interessen falder rigtig, rigtig hurtigt for det, jeg gerne vil. Så hvis der ikke er pondus i det, der sker, eller hvis mine kollegaer eller studiekammerater ikke stiller spørgsmål til det, jeg gør, eller spiller op med det, jeg siger, og ligesom konfronterer mig med det, så begynder jeg at kede mig. Så det er vigtigt, rigtig, rigtig vigtigt, at jeg bliver holdt ved ilden. Fordi græsset er altid grønnere på den anden side. Der er nogle andre ting, jeg også har lært. Jeg har været selvstændig før, det er ikke en hemmelighed for nogen af jer. Jeg er gået konkurs, men det er heller ikke nogen hemmelighed. Men da jeg gik konkurs, så var det rigtig, rigtig hårdt, både personligt og professionelt. Græsset var ikke bare grønnere på den anden side, fordi jeg kunne slet ikke se det over, hækken var for høj. Jeg blev nødt til at bygge mig selv op igen. Det har lært, at man skal smile til verden, så smiler verden igen. Hvis jeg ikke giver noget, så får jeg ikke noget igen. Og sådan er verden bare. Hvis jeg ikke giver noget til arbejdsmarkedet, hvis jeg ikke giver noget til min uddannelse, hvis jeg ikke bidrager, så får jeg ikke noget. Derfor bidrager jeg 100% med alt, hvad jeg laver. Jeg bidrager 100% til andre mennesker, hvis de har brug for hjælp. Jeg forventer så også at kan få hjælp igen. Det at give og tage, det tror jeg er vejen frem. Det er lykken. Men må vi se, hvad vejen bringer. Det gør, om det er et egosvin. Det gør de fleste. God dag.